Sæt dig ned, mand. Bam, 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 badam, bam, badam. Velkommen tilbage. I dag optager vi simpelthen håndværker episode nummer 2. Hej. Tusind tak. Velkommen. Og i dag, der gør vi det på en lidt anderledes manér. Vi har snakket om et emne, vi skal snakke om i dag. Ja. Som er håndværkerrelateret. Ja. Ellers så kommer resten direkte fra hoften. Ja, det er på gefylen. Ja, vi må se, hvad der sker. Det er brist eller bære. Ja. Godt eller dårligt, det finder vi snart ud af. Ja, vi har kun planlagt 2 ting, sådan set, ikke? En var, du ved, det vi skal til at åbne op for lige om et øjeblik. Ja. Og så selvfølgelig vores anekdote, ikke? Ja, som så også har håndværkerrelateret i dag. Nu er det håndværkerafsnittet. Jeps. Ikke? Lige præcis. Men ingen start på podcasten uden skål. Nej. Vel? Skål. Skål, gamle dreng. Nå. Jeg vil gerne starte med at spørge, hvad skal du have til aftensmad i dag? Jeg aner det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Hvad skal du have? Jeg skal have hotdogs. Ja. Ja. Det er lidt snyd. Hvad? Det er lidt snyd. Du kan sgu da bare kvæge mig at lave hotdogs også. Jamen, for Jeg fanden, spurgte dig også, om du skulle spise med. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal hjem og spise, siger du så. Jamen, det skal jeg også jo. Ja. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal. Nej. Nej. Nå, men igen, det var et sidespor. Ja. Vi skal snakke om lærlingen. Vi skal i hvert fald snakke om, hvad fuck der foregår. Ja. Jeg er lige ved at brænde fuldstændig af. Mest af alt fordi, at i vores sidste håndværkerafsnit, der var vi simpelthen så lykkelige os to, fordi at der er kommet så meget fokus på håndværkerfaget og erhvervsuddannelserne. Ja. Og Ja, det er, og det blomstrer jo. Altså, Ja. der kommer flere lærlinge, men så viser DR en dokumentar. Der er kommet 2 afsnit af den ud af 4, ikke? Ja. Hvor at, det er kun dårlige oplevelser og erfaringer, der bliver vist i der, ikke? Og det, vi begge to snakker om, det er jo en forkert måde at vise det på, fordi det er jo på overhovedet ingen måder sådan der over det hele. nej, slet Selvfølgelig, ikke, du mand. kan godt risikere at komme et lortested, altså Ja. få en lortelærerplads, hvor chefen han roer og skriger af dig hver dag, ikke? Og svendene, de beder dig om at tage dem på dilleren og sådan noget, ikke? Ja. Men så find dig et andet sted at være, altså. Ja, og Ud af- jeg synes bare, det er så fucking modbydeligt, fordi at det er jo... Jeg synes, det rammer et sted hver gang, hvor det er, at, hvor ligesom hele byggebranchen, den kommer op. Den er helt op, du ved, det topper, det er fedt, mand. Ja. Alt du hører, det er bare godt. Så skal der komme sådan noget pis. Hver evig ens gang, mand. Så skal det sables ned igen. Ja. Det er noget lort, og jeg kan ikke tåle, at det er, at min Svend, han siger til mig, at jeg har været dum, fordi jeg har skåret forkert, ikke også? Ja. Hvis du ikke kan holde til det, så skal du ikke være her. Nej. Så skal du finde noget andet at lave. Ja, lige præcis. Altså, det er simpelthen så simpelt. Byggebranchen har været sådan her altid. Og vi har også lige stået og snakket med Psyko-Søren, Ja. ikke også? Som egentlig oprindeligt hedder Snedker-Søren. Ja. Ja, men er blevet til Psyko-Søren. Ja, Ikke fordi han er psykopat, men bare fordi det swinger. det ligger godt i munden. Ja, det gør. Men byggebranchen, det er meget maskulin. Ja. Det er også meget mandsdominerende. Ja. Der er mange mænd, der er i byggebranchen. Det er også det. fedt, der er kommet flere kvinder og sådan Ja, noget til. 100%. Men Men der er mange mænd, ja. Det er der. og når der er mange mænd, Så går der pølsefest i den. og det gør der, Ja. og så kommer der sgu nogle... Ja. Boys will be boys, ikke? Ja, lige præcis. Det kan du ikke lave om på, det er sådan der. Ja. Ja, lige præcis. Lige præcis. Altså sådan, og jeg synes sgu bare, du ved, trods, altså hvis der er nogen, der sidder derude og er blevet, du ved, har tænkt, jeg vil godt være tømrer eller murer eller et eller andet, ikke? Men så har set den dokumentar og tænker, jeg holder mig væk. Jeg skal ikke være en del af det der byggebranche shit der, vel? Prøv det af, altså sådan, ud med dig og afsted og i gang, altså, det er ikke... Det er ikke, som de går og siger. Nej, Det er det altså ikke. Det er det ikke, overhovedet ikke. Altså selvfølgelig, vi kan jo ikke udtale os for alle steder. Vi Nej, har jo ikke slet ikke. arbejdet alle steder, vel? Nej. Og du kan godt risikere at løbe ind i en idiot. Men altså, hvis din Svend er en idiot, så sig noget til din mester. Og hvis mester er en idiot, så sig, fuck dig, jeg finder et andet sted at være. Ja. Eller så bed din Svend om at lukke røven. Ja, for helvede, mand. Den første Svend, jeg gik med, han sagde til mig, det var noget af det første, han sagde, det var, at hvis det var, at han sådan, du ved, han kunne godt gå hen og så brænde lidt af en gang imellem og blive lidt gal og sådan noget. Ja. Så sagde han til mig, som noget af det første, han sagde, hvis jeg begynder på noget af det der, så skal du bare gå hen og sige til mig, at jeg skal lukke røven. Ja. Så okay. Så når han blev idiot, så gik jeg over og sagde, luk røven. Ja. Så var vi over det. Ja.
Det er virkelig ikke sværere. Nej, og så have en dialog, altså Ja, snak ja, lige om det, præcis. i stedet for at gå og gemme dig væk. Altså op i gear og sige, hallo, det finder jeg mig faktisk ikke lige i det der. Nej, altså, sådan, nemlig. Ja. Bare sige fra, så stopper de fleste. Jamen det gør de. Siger man aldrig fra, altså det kender man jo fra folkeskolen og sådan noget. Ja, lige præcis. Jeg har da, du ved, også, jeg har drillet min søster rigtig meget, ikke? Du ved, og nogle gange, du ved, selvom de sagde fra, så stoppede jeg jo ikke vel, men oftest, når de har sagt fra, så har jeg jo haft stoppet. Nu er det så en anden historie, for nu er det jo søstre, så bliver man ved som bror. Ja, det gør man jo. Men altså, når du står ude på byggepladsen med en lærling, du har kendt 14 dage, så han begynder at sige fra, så tænker du også, nå ja, okay, det var måske lige grovt noget. Lige præcis, man skal jo lige lære hinanden at kende, man skal jo se hinanden anden og sådan noget. Ja, Ikke? og lære grænserne og humoren, og du ved, kemien skal spille og alt sådan noget, ikke? Du ved, og der er en vis lingo, den skal man jo også lige ind i. Som Ja, nemlig. Ja. Men vi må heller ikke, altså nu er det ikke fordi, at vi skal sidde og sige, at fordi der er jo nogle øvehistorier. Der er også noget øvehistorie. Det er der. Og det er ikke fordi, at vi sidder og siger, at det ikke er rigtigt, og vi sidder og modsiger det. Fordi Nej. det der, nogle af de der øvehistorier, det skal heller ikke finde sted. Nej, altså, det skal det ikke. Det skal det ikke. For eksempel ham, der fik det der kosteskaft i røven, ikke? Ja. Altså, det er simpelthen, det er for sindssygt, og det hører bare Jamen, det er jo direkte, det er jo at være psykopat og begynde på sådan noget der. Ja, lige præcis. Jeg synes også, ham der var en med, der var anonym. Han havde fået PTSD, fordi han havde fået tæsk af sin både mester og Svend i det der firma der, ikke? Og de havde stået rigtigt og pisset på ham og sådan noget. Ja. Det er jo også sindssygt. Altså, det er jo, du ved, at blive troet på livet, hvis det var, han gjorde noget galt, ikke? Altså, skar han lige en sten forkert eller et eller andet, ikke? Ja. Så blev han jo troet på livet. Det kan jeg godt forstå, at man bliver syg af. Ja, altså, selvfølgelig. Men der skulle han have sagt fra. Altså, han var der 4 år. Ikke? Ja. Altså, så synes jeg også selv, at man har et ansvar for at sige, hey, jeg finder mig faktisk ikke i det her. Nej. Det gider jeg ikke finde mig i. Og så må man ud og finde, altså et eller andet sted, du må ud og finde et andet. Du skal ud og finde et andet sted. Ja, og der er lærepladser alle mulige steder. Ja. Man skal sgu nok finde et andet sted at være. Ja, det er det, jeg mener. Altså, det er jo, der er nogle træls nogen. Det er der. Ja. Og det må ikke ske. Det må simpelthen ikke ske. Men der er også bare meget af det, hvor det er fordi, at vi simpelthen i det danske samfund er blevet for svage. Ja. Altså, du ved, du bliver pakket ind i bobleplast. Plast. Ja. Jamen, det er rigtigt. Er de modder. Du kan ikke engang vælte på en cykel, men uden der er nogen, der kommer og samler dig op, ikke? Nej. Så det er sådan, det er blevet nu, og jeg er så bange for, at den sidste generation af folk, der kan tåle faktisk, altså byggebranchen, det er slut. Ved du hvad, apropos det der med, at du ved, børn de bliver pakket ind i bobleplast og så videre, og sendt i skole og sådan noget, ikke? Mig og Madeline, vi havde en samtale i går, hvor hun havde købt sådan nogle snackpølser i indpakning, ikke? Og så skulle jeg jo lige smage en der, du ved, jeg stod og fumlede med at få den åben, ikke? Og sådan noget, ikke? Og så siger jeg, det er også sgu da noget besværligt noget at give børn med i skole, det her. Så siger Madeline, jamen det er også krav, når det er, at du giver børn madpakke med, og der er sådan nogle indpakkede ting i, altså også bare en mælkesnit eller sådan noget, så skal den være åbnet, så børnene selv kan tage den ud af indpakningen. Det lærer de jo ikke en skid af. Så tror de, at hver gang de får noget, så er den åben. Altså sådan, at det bare er hældt i hovedet eller et eller andet, du ved, ikke? Ja. Giv dem nu for helvede den der pølse med, der er svær at åbne, ikke? Altså, lad dem tage den kamp på en halv time. Lad dem nu, så smager den også ekstra godt, når den så endelig åbner. Ja, det gør den kraftedeme. Ja, lige præcis. Ja. Og kan de ikke åbne den, så sidder der sgu nok en pædagog eller en lærer eller et eller andet og siger, ved du hvad, jeg åbner den sgu lige for dig. Jamen det er... Jeg har faktisk også, jeg har hørt fra en marker engang, at jeg tror, det var hans nevø eller sådan noget, eller hans kærestes nevø eller et eller andet, hvor ham den ene, han er også bare blevet løftet igennem livet. Han er måske en 5-6 år eller sådan noget. Ja. Men han er blevet løftet altid, ikke også? Og folk, hvis han har skvattet, han har slået sin albu, ikke? Her bitte pus. Ja. Ikke? Og der er altid nogen, der har grebet ham. Ja. Så har ham knægten, han begynder at løbe rundt og springe rundt omkring og sådan noget. Ja. Er lortet lækkert. Ja, det er i orden. Ej, jeg sammen skulle lige pludselig træde den på lort. Der er ikke cover på. Viggo, han har spist med cover. Ja, det er klart. Ja. Men så ham knægten der, han løber rundt, og det er jo så min makker, der så sørger for, at måske I lige skal holde lidt øje med ham. Så lige pludselig, så drengen han kravler op på et bordbænkesæt, så stiller han sig op, så hopper han ud over. Der er ikke nogen, der griber ham. Smask, mand, så ligger han der. Ja. Ikke også? Ja. Ikke? Og folk de, nej, bitte pus for satan, nu skal du ind, og så skal du lige nusses lidt om, og sådan noget, værsgo, få et stykke chokolade, ikke? Nej. Lad nu drengen op igen, skal du ikke ud og lege lidt mere, mand? Ja, prøv igen, ikke? Ja, og se om du kan lande på benene næste gang, ikke også? Ja, for helvede, mand. Fuck, lad nu være, mand. Der var det godt nok,
Vi er vokset op, du ved, lige præcis som den sidste generation, der ikke har haft kyllingforældre. Ja. Altså, jeg kan huske en gang, hvor du ved, jeg skvattede sådan rimelig seriøst på mountainbike, ikke? Du ved, og det var også fucking dumt. Jeg ved ikke, du ved, jeg kørte sådan, du ved, sådan lidt zigzag, du ved ikke, og så hoppede sådan med forhjulet, ikke? Ja. Og så lige pludselig, så kom jeg så meget zigzag, så da jeg hoppede der, og så landede igen, du ved, så skvattede cyklen bare væk under mig. Du ved, og forhjulet, det var helt bukket, ikke? Og du ved, jeg havde hudopskrabninger i ansigt og alle mulige steder, ikke? Og brækket lillefinger og sådan noget, ikke? Du ved, så du ved, jeg var 12 km hjemmefra, ikke? Så ringer jeg til min mor, siger, jeg har kørt galt, du ved. Eller jeg er væltet på cykel, siger jeg til hende, ikke? Og så siger jeg sådan, og jeg bløder sgu lidt, og du ved, jeg har fået hudopskrabninger, og jeg kan ikke bruge mine lillefinger og sådan noget, ikke? Ved du, hvad min mor sagde til mig? Nej. Hvis du selv kan finde ud, så kan du også selv finde hjem. Det er så simpelt. Så simpelt er det. Det var det. Ja, så var hun sådan, jeg venter hjemme på dig, så kan vi se, om du skal til lægen eller ej. Sådan, kom jeg hjem, så kørte hun mig så på skadestuen. Men jeg måtte gå de 12 km hjem. Ja, sådan var det bare. Jamen, og ved du hvad, det er sgu sådan livet, det er en gang imellem. Livet er ikke en dans på roser. Nej, det er den sgu ikke. Ikke altid. Nej. Altså sådan, og det er også okay. Altså sådan, Ja, det er, fordi hvis du heller ikke møder modstand på din vej, så bliver du sgu heller aldrig formet. Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Og du, altså sådan, jeg tænker også sådan, hvis du får alting foræret hele tiden i dit liv, du ved, og alting er planlagt i dit liv, ikke, og din mor griber dig hver gang du springer ud på bænken og sådan noget, ikke, så fatter du ikke noget, når du bliver voksen. Nej, men det gør du ikke. Du sidder bare inde ved spisebordet, ikke, der klokken 7-8 stykker der, og tænker, nå, hvor fanden bliver maden af, ikke, du ved. Det holder bare ikke. Nej, altså, det gør det sgu ikke. Nej. Det gør det virkelig ikke. For helvede, mand. Vi skulle blive for svage. Børn, de skal slå sig. Altså, det lyder også sindssygt at sige. Ja, men de skal have lov til at slå sig og lære af deres erfaringer, fordi det er sådan, børn lærer bedst. Lige præcis. Ja. Og det er også sådan, du lærer i byggebranchen. Ja. Fucker du op, så gør du ikke det igen. Nej. altså, jeg har godt nok også fået en røffel i ny og det. Altså, det har jeg da. Ja. Er du vild, mand? Det har jeg sgu da også. Altså, jeg har aldrig fået tæsk. Nej, det har jeg så heller ikke. Nej. Altså, det har jeg godt nok ikke. Selv man er blevet råbt af. Jamen, det er man jo. Ja. Det bliver du sgu nødt til, for ellers så lærer du det ikke. Nej, altså, lige præcis. Hvis der ikke er konsekvenser ved de ting, der sker for dig, så lærer du ikke en skid. Nej. Får du bare at vide, det er lige meget, så gør du det bare igen. Så er du ligeglad. Ja. Får du at vide, det koster 200 kroner, det der. Ja. Det gør du aldrig fucking igen. Ja. Så tænker du over næste gang. Ja, lige præcis. Altså. Ja. Det er så simpelt, mand. Ja, men det er det. Når du først har slået over fingeren med hammeren en gang, så tænker du også over næste gang, du hammer til det søm der. Ja, så lægger du ikke sådan, så gør du sådan. Ja, lige præcis, ikke? Lige præcis. Altså, det hele, det kommer stille og roligt, og det bliver vi nødt til at forstå, at det er sådan, det er. Det er sådan, det er. Nå. Øj, det havde jeg trængt til, det her. Jamen, det var godt. Ja. Og lige med en lille øl til. Ja, ved du hvad? Skål. Skål, du. Ej. Nå. Men det var lidt om lærling og børn og alt lidt muligt forskellige. Ja. Det graver om sig lige pludselig. Ja, det gjorde det. 2, 1. Skovbranchen. Skovbranchen? Ja. Det er mere dig, end det er mig. Det er rigtig meget mere mig, end det er dig. Fordi det er jo et erhverv, jeg er i. Ja. Og jeg synes, det er... Apropos skov, men sådan... Så er det lidt en jungle at finde rundt i. Jeg er sådan begyndt at være sådan lidt forvirret over, hvornår er noget, for eksempel, altså fordi alle reklamerer med, at de sælger for eksempel bæredygtige møbler, bygget af træ fra bæredygtig skov og sådan noget. Ja. Som for eksempel IKEA. IKEA fik jo lavet den der dokumentar om sig her for ikke så længe siden, hvor de jo reklamerede med, at de høstede træ bæredygtigt, men derimod bare tømte skove nede i Østeuropa på træ. Og det var sådan noget, du ved, det var jo gammel urskov og alt muligt, de tog bare alt, du ved, ikke? Ja. Det er sådan blevet lidt i tvivl om herhjemme, om hvorvidt vi også gør det sådan her i Danmark. Ja. Altså sådan tit, når jeg kører forbi et skovstykke og sådan noget, ikke? Det ved jeg ikke, om du også har lagt mærke til. Så kører du for eksempel ved Gammel Estrup. Ja. Når du kører forbi der er der jo skov over på den anden side af vejen. Ja. Men så kører du forbi, så er der bare sådan et stort firkantet hul ind. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Det er jo også på en eller anden måde, du ved, altså der tager man ikke hele skoven, men der tager du jo
en brøkdel af skoven, ikke? Men du tager jo så hele den brøkdel. Det er ikke sådan, at du tager, så tager jeg lige 4 træer her, og så tager jeg 4 træer derover og 4 træer derover. Sådan så det ikke er bare et stort hul, man får lavet. Ja. Jeg synes, det er en underlig måde at gøre det på, også fordi jeg tror vi dræber mere skov, end vi reelt får plantet igen. Tror du det? Ja, det tror jeg. Hvis vi bliver ved på den måde. Men det er jo sådan, man altid har gjort i Danmark. Det er jo noget helt tilbage fra Frederik eller Christian, den 5., 6., et eller andet konge. Ja. Du ved, det er jo ham, der har indført den måde, vi har skovbrug i Danmark på nu. Det er jo ham, der har indført det engang med at lave sådan, du ved, inddelinger i Danmark af skov og så videre. Og så, hvor høster vi hvad, og hvornår høster vi det. Sådan. Og det skema kører vi stadigvæk efter i Danmark. Sådan, for at blive ved med at have vedvarende skov. Sådan så, at når vi har høstet her, så planter vi nye træer, og så høster vi her næste gang og planter nye træer. Og når vi så er nået hele vejen rundt og starter der igen, så er der gået en 80-100 år, og så er træerne store igen. Ja. Men lige for tiden, der er det bare rigtig, rigtig, rigtig meget skov, der bliver kørt på forbrænding og bliver lavet til flis, og bliver lavet til spånplader og fjernvarme og det er selvfølgelig rigtigt. Alt muligt andet, end hvad man i virkeligheden burde bruge det til. Ja, fordi altså, jeg må sige, skovbranchen, der er fuldstændig på bar bund, og jeg tror også, fordi skovbranchen, det er sådan lidt, jeg tror sgu, det er en del af, skal vi kalde det, byggeriet, eller altså... Det er det jo, fordi man kan sige, det er sådan lidt starten på byggeriet. Jamen, det er det jo. Det er jo den lægte, du skal bygge din skillevæg af, den kommer jo fra skoven af. Jamen, det gør den jo. Så det starter jo der i en eller anden facon, ikke? Men jeg tror, man sover lidt på skovbranchen, du ved. Det er sådan lidt, de går sgu under radaren. Fordi jeg har sgu aldrig tænkt over det der med at være skovhugger, før det var, at du begyndte at makke i det, ikke også? Altså, det er sådan, det har aldrig slået mig, at der faktisk også var en del. For eksempel, jeg har jo ikke tænkt over, hvor fanden kommer den pind fra, jeg står og skruer fast et eller andet sted, ikke? Nej. Det har jeg jo aldrig tænkt over. Nej, lige præcis. Og det skal du begynde at tænke på. Ja, det skal jeg da. Sådan, det skal du også sige til Joachim. Og så smadrer jeg. Nej, det skal jeg nok. Men vi skal, altså Søren og jeg, også Madeline, vi sad og snakkede til klokken lort i går aftes om byggematerialer i Danmark. Ja. Fordi vi har fået en ny forretningsidé, Søren og jeg. Ja. Som vi ikke lige røver på kamera endnu. Nej, godt. Men i så fald, jeg kan godt sige, hvad den handler om i hvert fald. Men det handler om danske byggematerialer. Fordi der er så meget, du ved, rigtig meget af alt det træ, du bruger. Ja. Det kommer fra Sverige og Norge og Østeuropa, bliver transporteret herop og sådan noget, ikke? Og det samme med IKEA-møbler. Alt IKEA-træ, det kommer jo fra Østeuropa et eller andet sted, fordi der kan de købe det pisse billigt. Ja, det er sikkert også billigere at få fragtet dernede fra, og så til Danmark, end det er at få fragtet fra. Det lige hurtigt sidespring, der er jo ham der fiskhandleren Dan, der har Brøndby fiskeforretning. Ja. Han siger jo også, at det er billigere at få fragtet fra, altså fisk fra Holland, end det er at få fragtet fisk fra Jylland til Sjælland. Ja. Og det giver jo ikke mening. Det er fuldstændig hul i hovedet. Ja, fuldstændig. Ja, slut, sidespring, videre. Men du ved, og det synes jeg jo er forkert også. Du ved, jeg synes, at du ved, de ting, vi har i Danmark, og er danske, det skal jo være billigere end det lort, vi kan købe i udlandet. Altså sådan, ikke fordi, at det i udlandet er dårligere, men hvorfor skal vi købe noget, vi allerede har? Altså sådan, det giver ikke mening, synes jeg. Jamen, det gør det heller ikke. Og derfor så, for eksempel Rold Savværk heroppe, de saver jo træ til byggebranchen, altså af dansk træ. Ja. Og det synes jeg er fedt. Det er det da også. Ja. Og det skal vi noget mere ind i af. Altså sådan, vi skal have nogle flere producenter rundt omkring, der laver danske byggematerialer. Hvor det er ikke, altså, fordi du ved, jo flere vi har af dem, altså lad os sige, i hele Jylland, der er der måske nu 5-6 store savværker, som laver træ til byggebranchen. Ikke? Ja. Og de kan ikke levere til hele byggebranchen, fordi det er de ikke store nok til. Nej. Så derfor så skal vi fandme, at vi skal have nogle flere savværker rundt omkring, som kan levere bæredygtigt dansk træ skovet i lokalområdet til dit hus, der ligger i det lokalområde. Det giver mening så. Jamen det gør det. Så er det lokalt. Det er ikke fragtet 8.000 km for at blive sat til en pind, og så bagefter fragtet 4.000 km for at blive solgt i et byggemarked, og så derefter blevet fragtet
et par 100 kilometer rundt omkring i landet, ikke vel? Sådan, de giver ikke mening, altså fordi at 12 kilometer hjemme fra dig selv, der ligger der et savværk, der laver den pind. Ja, altså ja. sådan, og det skal man også bare tænke sådan, det man skulle nødt til. Altså også med tag, altså stråtag for eksempel, det er jo ret bæredygtigt. Du kan jo køre lige ned i fjorden og hente din takeaway og så smide på taget, ikke? Og så, Ja, det kan du selvfølgelig. Ja, og det kan du også med tegl. Altså hvis du selv gider at lave en støbeform til din tegl, så kan du bare grave et hul ned i din have, grave noget ler op. Ja, men det kan du selvfølgelig, og der er også rigeligt at tage ned i fjorden. Der er også Der rigeligt. er jo gammel lergrav. Ja, lige præcis. Så vi skal tilbage i tiden, hvor det var sådan igen. Vi skal til at være vikinger igen. Det skal vi. Det skal vi. Drik noget mere mjød, spis noget mere kød. Byg nogle bindingsværkshuse og noget, ikke? Ja. For helvede. De står også, man kan jo bare se alle de bindingsværkshuse, der er tilbage herhjemme. De er så vind og skæve, at du tror, det er løgn, men de står endnu. De står endnu, og de bliver ved at stå. Ja. De kommer aldrig til at skvære sammen, dem der. Nej. Og det er så nemt, fordi sådan et hus som mit her, ikke? Du ved, jeg kan ikke bare skifte en kvadratmeter sten, uden det kan ses over det hele. Sådan, så det kommer man til at kunne se mange år, de sten der, det er ikke de originale sten. Ja. Hvor bindingsværk, det er så taknemmeligt, at det giver og vrider sig hele tiden, så du ved, når du putter noget nyt på, så kan du ikke se, det er nyt. Nej, sådan, det ligner stadig noget gammelt lort. Ja, lige præcis. Ja. Og det er sgu fedt. Jamen det er det. Lide. Det kan jeg fandme godt lide. Så noget mere af det. Ja. Det var sejt, mand. Det var godt lige at få skovbranchen ind. Ja. Det er også det, jeg mener, for det, altså, jeg tror sgu, man sover lidt på den. Der er ikke så, hvor mange er I det fag? Jamen, det går lidt ned ad bakke, sådan set. Altså, der stopper jo flere, end der går i gang. Ja. Det er jo også et problem i en eller anden forstand. Jamen, det er det jo. Så det er også bare, hvis man har lyst til det, så skal man fandme gøre det. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Er det ikke lidt hyggeligt, hva'? Jo, og der er ikke noget federe, end at lægge sådan en stor egetræ ned med motorsav, så det bare siger slam, når det rammer. Man kan bare se det, hvordan hele kronen det bare spænder ud over det. Så det er fedt. Du ved, det er lidt ligesom at lave en eksplosion på en eller anden måde. Det er virkelig, det er sgu fedt. Så det synes jeg folk, de skal gøre. Altså sådan, når lønnen er god, og er man topkapper, så er lønnen endnu bedre, ikke? Altså, ja, men det er da bare ud at kravle i nogle træer, så. Ja, for helvede. Altså, ud at blive dygtig. Ja, det synes jeg. Og der er jo røde kinder, gang 10. Det er jo udendørs hele året rundt. Ja, det er det selvfølgelig. Og i alt slags vejr. Ja. Og jeg synes sgu, det er en fed branche. Det er det sgu. Det er det sgu. Det og lyder det er en også fed fedt. uddannelse også. Altså helt vildt fed uddannelse. Hvor lang tid tager det? Det tager 3,5 år at blive... Det hedder jo ikke skovhugger mere. Nej. Det er jo ligesom alt andet. Det hedder vel heller ikke tømmer mere, gør det? Det hedder det ikke sådan noget... Nej, det er vist stadig tømmer. Hedder det stadig tømmer? Ja. Nå. Men tømmerfaget er jo heller ikke, hvad det var engang. Ja, nej, men sådan noget... Teorien, så er du bare montør. Ja, lige præcis. Ja. Jamen, og det er det samme med... Hvad fanden er det... Det hedder jo heller ikke en elektriker mere. Hvad fanden det hedder? Hedder det en installationsmontør eller sådan noget? Underligt, det ved jeg sgu ikke. Det er også lige meget. Fuck. Ja, nu tror jeg, vi er kommet ud på noget, hvor vi ikke kan følge med mere. Men det hedder i hvert fald ikke en skovhugger mere. Nu hedder det en skov- og naturtekniker. Ja. Hvorfor skal det også være så fancy? Hvorfor kan man ikke holde det ved det hvorfor gamle? kan man ikke bare hedde skovhugger? Det lyder også mere... Jeg synes, det lyder sejere at sige, at jeg er skovhugger. Ja, det er lidt mere... Jeg er skov- og naturtekniker. Ja, så er det jo der, man begynder at tænke, nej. Nej. Men ja, det er en fed uddannelse. Man lærer mange ting. Du ved, man lærer jo alt om træ. Ja. Man lærer alt om at dyrke bæredygtig skov. Man lærer, du ved, alt hvad der er i skoven. Altså svampe, mosarter, you name it. Altså alt hvad der er i skoven, ikke? Vedligeholdelse af skov. Ja. Ja. Og så lærer man også mange andre seje ting. Så får man jo sådan nogle beviser og alt sådan noget til at køre de der skovningsmaskiner, ikke? Altså køre en... Det er jo en rigtig mand, der gør sådan noget. Du ved. Det er lidt sejere at gå med motorsav. Så har han en motorsav på hjul, ikke? Altså, der bare tager træet. Bam! Ja, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og der en pind mere. Ja. Ja, det synes jeg folk skal gøre. Ja, fedt. Ja, og det er dejligt. Og vi kalder det skovhugger her i Bæksen. Vi kalder det skovhugger her i Bæksen, du. Ja. Det er altså skovarbejder, kunne man også... Ja, skover. Den er også. Det er jo ligesom en god gammeldags havnearbejder. Findes de overhovedet mere? Det er vel kun i Aarhus Havn. Jeg kender en enkelt nede på havnen, men...
Jeg tror ikke, det er det samme, vi tænker på. Nej, det tror jeg ikke. Men jo, der er der, altså, jeg tænker, men det hedder nok bare ikke havnearbejder mere. Altså, fordi førhen, når man var havnearbejder, så kunne man godt, du ved, sådan have forskellige stillinger egentlig. Selvom der var det jo bare, fordi man arbejdede på en havn, så var man havnearbejder. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og det tænker jeg egentlig er det samme, men nu kalder man det ikke det mere. Nu hedder det sådan noget kranoperatør og container. Hvorfor er det, at det skal være så fancy? Jamen, jeg ved det ikke. Sådan skal det bare være. Vi skal bare holde det ved det gamle, mand. Ja. Ikke? Jamen, det er rigtigt. Apropos, nu når vi snakker havne, så er der jo Mærsk, de sejler over for Aarhus. Aarhus Havn, for det meste. Herhjemme i Danmark, ikke? Jo. Og der er jo... Jeg har lige et fun fact hurtigt, inden vi kommer videre, men det er også om Mærsk. Ja, lad mig høre. Ja. Lad os høre. Mærsk er jo sådan et firma, der, du ved, opkalder sine skibe, eller ikke opkalder sine skibe, men du ved, sådan hvert skib har ligesom en hjemhavn. Ja. Og de har aldrig den samme hjemhavn, nogle af Mærsks skibe, men det er alle sammen danske byer. Og en af de helt store containerskib, Mærsk har hjemhavn i Marstal nede på Ærø. Og skibet er så stort, at det ikke engang kan indløbe i havnen. Det kan ikke komme igennem, altså det er sådan noget, du ved, den kan lægge til sådan noget 2-3 kilometer ude fra havnen, så kan den ikke komme længere ind. Det er så sygt. Det er sjovt, man gør sådan noget. Jamen, det er min hjemhavn. Gud nej, du kan ikke komme væk. Du kan ikke lægge du har aldrig været der, mand. Nej, det kan du ikke stå og sige, det der. Nej, men det er sgu bare sjovt, synes jeg. Jamen, det er også, apropos det der med ikke at kunne lægge til, det var lidt det, jeg ville frem til. Ja. Fordi jeg har hørt en gang, at Mærsk, altså de har været ude at sige på et tidspunkt, at det faktisk ikke er så fedt at ligge til i Aarhus. Fordi at der egentlig er der er lavvandet omkring Aarhus. Ja. Lidt snæver havn og sådan noget. Der var de jo så ude på et tidspunkt at sige, at de faktisk hellere ville ligge til i Grenaa. Ja. Det var meget nemmere for dem. Ja. Der er dybere vand rundt om Grenaa, og det er bare nemmere. Du er helt ude på næsen. Du ligger jo nærmest midt i Kattegat, når du er i Grenaa. Ja, men det er rigtigt. Der sagde Grenaa, nej, det vil vi ikke. Nej. Fordi det kræver jo en udvidelse af havnen. Ja. Det vil du satme ikke bruge penge på. Stor containerplads, så jeg ved ikke hvad, ja. Ved du hvad, jeg synes, det er så dumt. Fordi Grenaa, det er ganske simpelt en by i afvikling. Apropos, der er lige kommet en dokumentar fra TV2 Østjylland om ungdomslivet i Grenaa. Ja. Den hedder Grenaa i blodet. Ja. Og unge under, nu kan jeg ikke huske hvor meget, under 18 eller sådan noget, de fra Grenaa, der er det cirka dobbelt så mange procent fra Grenaa har været op at slås. Ja. Du ved, end der er i resten af Danmark. Ja. Dobbelt så mange ryger hash. Jamen, det er en sindssyg by, Grenaa. Og det er simpelthen, fuck mand, Grenaa, ikke også? Hvis de gad og bare tænke sig lidt om, ikke? Ja. Så kunne det være en by i udvikling i stedet for afvikling. Ja. Altså, ja. Det er simpelthen... Eller på afvinding. Ja, og det er simpelthen... Det er så sygt, man, fordi prøv at tænke, hvis det var, at man gad at bruge... Jeg ved godt, det koster sygt mange basører og skal til at udvide havn og sådan noget der. Men overvej arbejdspladser. Ja. Bare generelt, at Mærsk ligger til Grenaa. Grenaa, det er en by på 17.000 indbyggere. Ja, det er da en kæmpe... Det er jo en mega indtjening til byen. Helt vildt, og mange arbejdspladser, der kommer ikke, og ja, jeg synes, det kunne være fint. Det kunne det fandme. Ja, udvide lortet. Lad Mærsk ligge til. Men jeg tror der ligger faktisk 2 borerigger fra Mærsk. De ligger jo inde i Grenaa Havn. Ja, men de er jo ved at blive hugget op. Nej. Jo. Nej. Det sagde Erik, da vi var i Grenaa. Ja, men det er de altså ikke. Nå. Eller det går bare, det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Det sagde Erik. Ja. Han siger kraftedeme så meget hele tiden, han gør. Men jeg tror, der er flere ting i, at Grenaa har sagt nej, tror jeg. Jeg tror måske også, det har noget at gøre med kommunerne på Djursland, fordi det kommer jo til at vedrøre hele Djursland, det her med, at Mærsk de skal ligge til derude og have containerplads og sådan noget. Ja. Fordi et er, at havnen den skal udvides, men alle større landeveje og sådan noget, ikke? Grenaa motorvejen, eller Djurslands motorvejen hedder den jo, der hedder Grenaa motorvejen. Men Djurslands motorvejen, den stopper jo ved, er det Hamel? Nej, Hornslet. Hornslet. Ja. Og så er det jo motortrafikvej en 10 kilometer, og så bliver det så bare landevej. Ikke? Ja. Den skulle bare jo nødt til at blive lavet til motorvej, hele vejen til Grenaa. Skal du vide noget? Ja. Det var på tegnebrættet, at det skulle være motorvej i sin tid. Jamen, men den blev sablet ned. Ja.
For der var mange utilfredse, ikke? Jo, og ved du hvad? Jeg tror, det var første år, der var der 16 dødelige ulykker, efter det var blevet lavet. Ja. Og i gennemsnit har jeg hørt, at i gennemsnit er det 4-5 ulykker eller sådan noget om året, der er med dødelig udgang. Ja. Fordi at det ikke var motorvej. Det er simpelthen den... Det er en helt lige strækning, og den er pissekedelig. Man får bare lyst til at hjernen derud af. Ja, og så også... Problemet er, at så de få sving, der er, de er simpelthen, de er jo så store, de sving, og du har ingen sigtbarhed. Nej. Du kan ikke se rundt næste sving. Nej. Og så tænker man kan sgu godt lige nå udenom. Det kan du sgu ikke. Nej. Ja, så det skulle have været motorvej hele vejen. Men det var så også en ting, der skulle laves, du ved, hele vejen, hvis der skulle være containerhavn i Grenaa. Og så er der jo, du ved, så er det jo ikke bare containerhavnen, der er nødt til at skal være dernede. Altså, fordi hvis Mærsk begynder at lægge til der, så begynder der også at lægge andre skib til der. Ja. Du ved, så kommer der sikkert en saltfabrik, fordi vi udvinder meget salt i Danmark, ikke? Og må ikke også, der kommer en eller anden jerndød grusplads eller sådan noget dernede, der skal sende grus ud af alle mulige steder i verden. Og jeg ved ikke. Gruspladsen, den er et lat ved. Ja. Det er bare for gang i samlebåndet en gang til. Ja. Det har jeg kørt. Det er bare der mere grus dernede? Ja, der er masser. Der er masser. Du har været nede og skrave. Ja. Og så er der jo, nu når du siger salt, så er der jo en stor fed lagerhal nede i Erhvervsparken i Grenaa, hvor der er fyldt med salt. Ja. Så kunne man jo godt begynde at eksportere det. Jeg er da pisse lidt glad, det er ren indtjening for byen. Jamen det er det. Det er det. Men folk er jo kraftedeme nødt til at være med på det. Ja, og så kan du også godt se, hvis nu siger du, at så skal der laves motorvej. Så er man så heldig, når du laver det. Jeg vil være glad for det, fordi de gange jeg kørte til Grenaa, hold kæft, jeg synes, det er nogle røvsyge. Jeg kan godt lide, at Grenaa er en fed by. Men det er jo det er sådan med ungdommen. Tænker du ikke på turen fra Randers til Grenaa? Er det ikke den, du tænker på nu, når du siger det der lige strækning og sådan noget? Nej, jeg tænker fra Djurslandsmotorvejen, og du ved, fra Røndag og mod Grenaa. Ja, det er også lort. Forbi lufthavnen og alt det pis der. Jamen, så får der motorvejen, man. Prøv at tænke, hvor mange der vil flyve fra den lufthavn. Ja, men lige præcis. Men det gør de jo ikke. Nej, men... Fuck! Ja, men altså... Det bliver simpelthen... Ja, men vi forstår os ikke på politik, så det skal vi ikke kunne svare på. Nej. Det er bare en tanke. Men altså, det vil gøre livet nemmere for mange i Grenaa, der kom den motorvej der. Og også bare resten af Djursland. Altså, hold kæft, de trænger til en motorvej derude. Altså, ja, men for helvede. Så fik vi... Der er så mange, der bor ude på Djursland, du ved. Der aldrig har været nogen steder, fordi der netop ikke er en motorvej. Så bare en flok bunderøv halvdelen af dem, der bor derude. Det er det derfor, folk de bokser sådan. Det er fordi, man aldrig har set det virkelige liv. Nej, lige præcis. Altså, hvad helvede er det her? Man får en knald som 16-årig og drømmer om at komme til Randers. Hold kæft, det er kørt til Randers på den her. Og stået med os, dreng. Ja, nu ruller vi. Ja, de når lige til øve med. Så er der godt nok også langt. Ja, vi kører hjem igen. Den når vi ikke i dag. Nej, men det der er nærmest kun fordele jo. Ja. Altså, der er jo så mange fordele ved at... Ja tak til motorvej, ikke? Ja tak til motorvej til Grenaa. Ja, der er fuldtallige stemmer her i huset. Ja, det er der altså godt nok. Ja. Jeg tror, det vil være sundt for byen. Det vil det også. Ja. Det tror jeg. Der vil også i forhold til det der med, at du ved, at folk de slås og tager mange stoffer og ryger hash og alt det der, ikke? Altså sådan, fordi der vil komme nye mennesker til byen. Fordi jeg ved ikke, altså, men rejsetiden fra Grenaa til Aarhus, den bliver da i hvert fald kortere, hvis der kommer en motorvej. Altså, ja, det er nok en halv time kortere at køre til Aarhus, ikke? Altså sådan, så du ved, så er der også mange, der vil tænke, okay, men Grenaa er også en by, vi kunne bo i, for at kunne arbejde i Aarhus, ikke? Nemlig. Ja. Så der vil komme nye ansigter til byen, ikke? Der vil ske noget andet. Der vil måske komme en sund udvikling, ikke? Der vil komme noget flow i den by der, så der lige bliver... Ja, det er sgu svært at sige, du. Men jeg tror, det vil være et klogt træk. Ja. Det er noget, der skal på tegnebrættet et eller andet sted på en kommuneplan eller sådan noget. Ja. Jamen, det er rigtigt. Det tror jeg altså. Det er det også. Det skal det. Det må de bare i gang med. Det vil være godt for lufthavnen. Altså, det havde... Ja, og ved du hvad? Fuck den der motorvej, de byggede op i Hirtshals, eller hvor fanden det var henne, eller var det Holstebro, de byggede en motorvej til, hvor det er sådan noget, du ved... Nej, men det var et eller andet sted ude til Vestkysten i hvert fald, de lavede motorvej ud til, som de regnede med, altså du ved, og rigtig meget af lokalbefolkningen var imod den motorvej der, ikke? Og de byggede den alligevel, ikke? Og den bliver brugt af sådan noget, jeg tror det er 100 bilister dagligt, eller sådan noget, du ved, det er ingenting. Ja, Ingenting, du ved. Den motorvej, den skulle have været til Grenaa i stedet. Men det skulle den jo. Ja.
den ville have været blevet brugt så meget mere, og pengene var blevet brugt meget bedre, ikke? Ja, og der kunne komme en fucking containerhavn ude i Grenaa, ikke? Som ville give mere mening, end at have den i Aarhus, fordi Aarhus, det er også en lorteby at have en container i. Du skal ikke bare ind igennem centrum og pisse lort for at hente ja, fordi der er jo allerede, der er jo lavet den der motortrafikvej rundt om Grenaa for at komme ned til havnen for lastbilerne. Ja. De skal ikke engang ind igennem byen for at komme ned til havnen. Nej, lige præcis. Det er lige... Ja, og hvis du så kommer fra Aarhus siden, så stryger du også lige derned. Det er hold kæft, hvor det kører, mand. Jeg tror, du skal igennem sådan noget en 10-15 lyskryds for at komme ned til containerhavnen. Bare ude fra motorvejen og ind til Aarhus Havn. Ja, men det er jo helt... Det er sgu da irriterende, man. Det men det er også fordi Aarhus, det er en stor by. Her skal vi sætte med folk ind. Ja. Ja. Så skal de bare de container til Grenaa, så kan de lave et eller andet sjovt dernede. Det måske de kunne lave noget gaderis dernede på havnen. Der kan der ikke nogen, der kan køre hinanden ihjel. Jamen, fuck, ikke også? Ja. Det var endnu et tidsspring. Men altså, nej, det var det jo ikke helt, fordi det er jo... Det er jo også byggeri på en måde. Det er bare ikke bygget nu. Nej. Jeg tror sgu, vi laver sgu sådan en indsamling. Sådan, kan man ikke lave sådan... Hvad fanden er det hedder? Det er sådan noget, når man... Donation? Eller nej, sådan... Underskriftsindsamling. Ja, lige præcis. Ja. Skal du have motorleje til Grenaa? Ja. Du ved, vi to, vi kommer fra Nordjylland. Vi er ikke ski med det der område at gøre. Jo, dine forældre bor der selvfølgelig. Ja, vi er også selv fra Grenaa jo. Jo, ja, selvfølgelig. Ja. Må vi ikke glemme jo. Grenaa i blodet. Ja, men skal du tilbage til Grenaa? Nej, skal jeg ikke. Der kom en fra Grenaa. Ja, det er godt. Han sagde, at vi kommer langt væk hjemmefra. Ja. Men det er fordi naboen, som er ved at flytte, han er blevet uvenner med, eller de er i hvert fald uvenner med ham, så han er ikke så gammel, han er 16, men han kører forbi hver aften på sin knald, for lige at irritere ham, naboen, fordi... fordi han hader den lyd, så du ved, kommer forbi, det synes, det var meget sjovt. Ja, det er da fedt. Ja. Så er det vel ved at være tid til en lille anekdote der. Det tænker jeg helt sikkert. Ja. Det tænker jeg. Jeg synes, du lægger ud, gamle dreng. Jeg lægger ud? Ja, kom med det. Ja. Jeg har engang lavet en masse stråtag. Det har du. Ja. Og en af de allerførste projekter, jeg var med på, det var et hus i Ringsted, hvor du ved, det var nye spær, det var nye læg, det var en helt ny tagkonstruktion, også nye gavle og sådan noget, ikke? Og så tag på til sidst. Ja. Og vi var kommet derud der, min mester og jeg, og var begyndt at sætte stillads op, og ligesom fået smidt op hele vejen rundt om huset, ikke? Og bum. Og så skulle vi i gang med at pille tag ned. Og huset, det var sådan et lidt underligt hus, fordi på den ene tagside, der var det bare helt glat hele vejen ned. Og så på bagsiden af huset, der var der 2 forskellige tagvinkler, og så vindskede midt på taget. Ja, sådan, så du ved, at tagene lå sådan her på bagsiden, men sådan her på forsiden. Hold da kæft, nå. Ja, jeg har aldrig set det før. Men sådan var det. Det var et gammelt bundhus, ikke? Ja. Det var skæv af helvede til. Det havde nok sat sig lidt. Ja, men det står endnu. Ja. Og så en dag en mos, ikke? Men så kravler jeg op, du ved, og skulle pille det her gamle stråtag, og det piller man jo af, og så bunder man det op i bunder og kaster ned, så det er til at få på en trailer, så det er ikke bare en stor høstak, man har pillet ned på den der. Så det gjorde jeg, og jeg var helt oppe i kippen der, eller helt oppe på tagryggen, og fik mønningen af, og nettet af, og smidt det ned, og du ved, var ligesom godt i gang. Ja. Og så da jeg når, du ved, måske en fjerdedel ned af taget, sådan, jeg er sådan, du ved, lige en meter eller 1,5 meter under rygningen der, ikke? Så knækker det spær der, jeg ligger på, du ved. Så det siger bare, slam! Og så ligger jeg inde der, du ved, vende på loftet, ikke? Og, du ved, det var sådan en tørt stråtag der, ikke? Du ved, det var sådan en varm sommerdag, jeg kan huske, det var en 20-25 grader, det var pissevarmt. Og det var bare knastørt, det der stråtag, så det jeg falder ned, du ved, jeg kan ikke se en skid for støv, der bare er i luften, du ved, ikke? Ja. Og jeg ligger lige, du ved, og apropos det der sidste afsnitsemne med at få slået luften ud af sig, jeg lå derinde og du ved, hæv efter vejret. Og min mester Jakob der, han kommer, og du ved, han kommer kravlende på taget, så kravler han hen til hullet der, hvor så stikker han hovedet ind, og så er du okay, siger han, så med sådan en smil, der sidder helt op om ørerne, ikke? Han synes bare, det var sjovt, sådan, og det skete mig heller ikke noget, du ved, jeg fik lige den der maveput, så var det det.
så var det op og videre i gang, ikke? Du ved. Men det var sgu... Ja, man får lige... ja, lige præcis. Man troede lige, man skulle dø, men det gjorde man ikke. Man var begyndt at stamme bænkoblader i buksen. Ja, lige præcis. Sagde den, ikke også? Jo. Nå, jamen det var sgu da ikke sjovt. Nej. Så... Ja, det var den her anekdote. Der er faktisk en lille anekdote til, fordi så dengang vi fik læsset alt affaldet, han havde jo en ladebil, Jakob der, ikke? Du ved, så det var ikke en skid stråtag jo. Altså sådan, så du ved, der blev bare læsset op lige så højt, vi kunne nå, ikke? Ja. Og lidt til. Og så havde vi jo, han havde en stor trailer, sådan en, den var fandme 6 meter lang, og fandme ordentlig dreng, ikke? Ja. Den blev også bare læsset med top på, du ved, ikke? Og så afsted på genbrugspladsen. Og dengang vi... Jeg tror, vi når 1 kilometer væk fra det der hus der, ikke, du ved. Så får Jakob kigge i bakspejlet, så vi glemt at sætte stropper på traileren. Nej. Så hele vejen, du ved, han har kørt 80, ikke, den der kilometer der, ikke, du ved. Der ligger bare stråtag ned ad hele vejen, du ved, ikke. Fuck, tænker vi bare. Så brugte vi lige resten af dagen på at rydde op efter det ude på landvejen. Ja, det er klart. Ja, så var det. Det gad vi ikke mere den dag. Pis, mand. Ja. Så altså, jeg har jo bare kørt, mand. Ja. det er sgu ikke det er natur, vi kører med. Ja, der skal ikke noget ved, at det der er ikke noget naturlig gødning. Ja, lige præcis. Ja. Jamen, det er også det, at man skal huske at give noget tilbage til naturen. Ja, det er det, ikke også? Nu har du taget fra den, så må du også gøre. Levere tilbage igen. Ja, lige præcis. Nå, fedt. Ja. Jamen, jeg har også min anekdote, det er også sådan en tag en. Nu snakker jeg med en lige inden vi gik i gang. Ja. Men jeg har faktisk lige kommet på en anden. Nå, sjovt. Ja. Så har jeg heller ikke hørt den. Så er det jo spændende for alle parter. Ja, der var, vi skulle lave et paptag. Ja. Altså tagpap. Hvor vi så selvfølgelig har en tagdækker, der kommer og brænder pappen, og vi laver selve underkonstruktionen. Ja. Og vi har gået og klappet alle de der plader på, og vi rendte og lavede noget andet. Vi rendte og lavede noget vindskede og stern og sådan noget der. Og tagdækkeren har jo i fuld sving, står og brænder pap, så lige pludselig så råber han bare op på kippen af, det brænder, siger det brænder. Satan, man, så jeg sprang kraftedeme ned af stilladset, ikke også? Ja. Så fløj jeg ind i gangen, så fik jeg bare flået loftet ned. Ja. Og så løb jeg op på loftet, og der er ren panik i os alle. Vi er mig og min makker, og så tagdækkeren, ikke? Ren panik i alle mand. Jeg løb op med en... Det er ikke noget i hænderne. Altså, jeg tager en skrueskin med. Ja, ikke? Og så kan jeg bare se, at det har fået fat i en plastikpræsending, der ligger og dækker noget ventilation af, og på loftet. Ja. Så det drypper bare med det der brændende plastik. Så det første jeg gør, det er simpelthen bare at stikke hånden ned i det der, for at få det slukket. Og det brænder også af fast, men man når jo ikke at tænke, ikke? Nej, det er bare... Ja. Så min makker, han kommer løbende op, han stikker lige hovedet op på stigen, så har han taget hundeskålen. Fik jeg det, nu var sat, bare ned med det, stod klap der, mand. Det var også fuld panik. Så heldigvis så var det er ikke for fat i så meget, så det er jo, altså vi fik det slukket lynhurtigt. Ja. Det er noget andet alligevel. Ja, er du sindssyg, pulsen, der var bare på 280 i de der 4 minutter, det var i gang, ikke? Ja. Altså, men hold kæft, mand. Det billede, jeg har i mit hoved lige nu, ikke? Det er, at der står en mand med en gasbrænder i hånden, ikke? Og helt i panik, ikke? Og du står, du ved ikke? Og så kommer der et hoved op, du ved ikke? Med en hundeskål, du ved. Der var bare 4 dråber vand i det. Altså, men... Men i panik, der gør man bare noget. Ja, det er bare at gøre et eller andet, ikke? Ja. Og vi fik der styr på det, og så blev vi også enige om, okay, nu får vi lige en sodavand, og ryger en cigaret og sådan noget, og så står vi lige... Ja. Det var sådan... Og lige ved at blive vild, ikke også? Jo. Men, fedt, det var det. Jamen, det er sgu fedt. Det er sjovt. Ja, det var min. Ja, den var også god. Jeg kunne godt lide den. Den var faktisk bedre end den første. Ja, ikke? Jo. Jamen, det slog mig lige. Ja. Jamen, hvad fanden? Vi kom igennem simpelthen episode 6. Ja. Ja, det er vi fandme. Og til folket, der stadig lytter med, det er dejligt. Og til, hvis der er kommet nogle nye lyttere. Fedt. Endnu federe. Altså, vi er glade for det. Vi gør det egentlig. Vi gør jo mest det her for vores egen skyld. Ja, det er jo faktisk ikke for jeres skyld. Nej. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Ja, det er sgu skide sjovt. Så har vi jo undskyldning for at drikke øl, ikke? Ja, lige ses jo. Ja, lige præcis. Ja, det er det, man skal huske, ikke? Jo, lige præcis. Jamen, jeg vil sige tak så, Mr. Dyrkjær. Mr. Dalle. Ja. Endnu en fornøjelse. Ja, men som altid. Som altid.